Velkommen til Brug din tablet, episode 804. Episoden hedder Lydbog. Inden vi starter vores iPad op, så lad os lige kigge på, hvor vi skal hen. Vi skal nemlig ind på dr.dk. Det er der ettallet er. Og så får vi en lille julelytter farende forbi. Så skal vi vælge radio, det er totallet. Og så skal vi vælge drama og bog, det er tretallet. Og så i undermenuen vælger vi firtallet, nemlig lydbøger. Så lad os prøve at kigge på det ved at starte vores iPad op. Og jeg må sige, at jeg er utrolig glad for Danmarks Radio, der leverer mange ekstra ydelser, end man bare lige tror. Der er bøger, som stilles gratis til rådighed og kan downloades til din iPod eller hvad du måtte have. Så det som jeg siger, det er, følg med i Danmarks Radio, følg med det her sted, jeg nu har vist jer, og se, hvornår der kommer nye bøger, og det gør der ind imellem. Vi swiper lige skærmen igennem, fordi jeg var over til en bestemt app, nemlig den, der hedder Podcast. Og her kan man se, at jeg har nogle bøger. Jeg har blandt andet taget Hanne Bæk Hansens bog ned, og det lille røde tal betyder, at der er 20 afsnit. Vi går lige tilbage igen, og for at komme til Danmarks Radio, må vi jo starte vores Safari op. Og vi går op i vores bogmærker, og jeg har valgt et bogmærke, der hedder DR, og jeg klikker på det. Og jeg går op og fjerner bogmærkerne, og nu er jeg på forsiden. Så går jeg op og klikker i søgefeltet. Og søgefeltet bliver man nødt til at bruge, fordi det kan godt være lidt svært at finde rundt på den her side, der har utrolig mange ting. Både radio og fjernsyn, og nu også podcast. Vi skriver podcast og laver en søgning, og vi får så søgeresultatet frem. Og nede i den første podcast DR, der klikker vi på den, og vi swiper lidt ned. Og man kan se her, at de er i gang med at ændre noget af deres podcast, og det tænker vi ikke på nu. Men nu har vi altså podcast-siden, og jeg ved, der er en bog, som hedder Trofæ. Så det skriver jeg, og trykker jeg på søge-knappen, og her kommer bogen op. Og nu skal du så klikke på bogen, og så starter din podcast automatisk op, og den spørger, om du vil abonnere. Og det vil jeg jo gerne, det er det hele går ud på. Så jeg trykker på abonner. Og nu kan vi se, at nu er den med i listen, og der er åbenbart 16 kapitler. Hvis vi klikker på den, kan vi se dem. Vi kan også se de små skyer, og det betyder, at de ligger op på Danmarks Radio i øjeblikket. Men senere vil jeg tage dem ned, så vi kan se og have dem med os ligegyldigt, om vi har internetforbindelse. Nu klikker vi på indstillinger. Og der er nogle ting her, som man skal være opmærksom på. Og jeg tror, at jeg starter med at kigge på afspilning. Og jeg vil godt lave om på rækkefølgen. Og jeg flytter den fra nyest til ældst. Og nu er det ældst til nyest. Og her kan man så klikke frem og tilbage med den lille skydeknap, hvis man vil abonnere. Vi har jo sagt, at vi vil abonnere. Men hvis man pludselig ikke vil følge med mere, så er det her, man går ind og slår den fra. Så prøver vi at klikke på hent episoder. Og her kan vi se, at den som standard er kun at hente nye. Så vi går tilbage igen, og så klikker vi på slet afspillede episoder. Og det er her, man skal være opmærksom. Fordi standard er den sat til at slette episoderne lige snart de er hørt. Og det er jo ikke altid, man ved det, hvis man vil høre den en gang til. Så derfor slår jeg den fra. Og nu er jeg færdig, jeg klikker et eller andet sted, og så forsvinder mine indstillinger. Nu prøver jeg at klikke på en af episoderne, og nede i det her lille panel, der er indrammet med rødt, der begynder der så en afspilning. Den kan I ikke høre, fordi det er mig, der har lydkanalen. Men jeg flyttede den med fingeren, og så hvis man vil høre noget igen, kan man gøre det. Jeg klikker lige tilbage. Og her kan vi så se alle episoderne. Jeg trykker på information. Og der kan man så få flere forskellige muligheder op.
Man kan blandt andet hente episoden, og det er jo det, jeg vil gøre. Det kan man også gøre på en anden måde, og det viser jeg lige om lidt. Så jeg klikker på hent episode. Så nu klikker jeg. Og det man kan se nu, det er, at nu kommer der den sædvanlige lille cirkel, der bliver fyldt mere og mere ud. Og det er simpelthen et udtryk for, hvor meget af den pågældende fil eller det pågældende afsnit, der ligesom er kommet ned på din maskine. Nu klikkede jeg i indstillinger på tag ned, men i virkeligheden kan man bare klikke på skyerne. Så kommer de ned, og man kan klikke på dem alle sammen. Det gør jeg nu. Og jeg klikker på dem alle sammen, men for ikke at vi skal sidde og vente på det, så springer jeg altså frem. Mens jeg lige sidder og venter, så tænker jeg, hvad betyder dele-knappen? Hvad kan man med den? Og jeg klikker på den, og jeg kan se, at jeg kan sende en mail. Og det prøver jeg da lige. Og her kommer så en mail op, og man kan se, at til den, jeg nu sender denne her mail, kommer der et fint billede. Og der kommer altså også en link til lige præcis denne her bog. Jeg sender den til mig selv, og det gør jeg så ikke mere ud af, at jeg trykker på send. Og nu kan vi se, at der er stadigvæk nogen, der er ved at blive taget ned. Men lige om et øjeblik er de alle sammen nede. Og det tror jeg, de er nu. Så kan man scrolle op og ned, og man kan se, at der er ikke nogen skyer, og der er ikke nogen ringe, der er i gang. Så nu er downloaden færdig. Jeg scroller lige op og ned, så jeg kan se dem, og jeg kan se, at de alle sammen er hernede, så jeg trykker uden for området på ude i det grå, og så kommer jeg tilbage til indholdsfortegnelsen, og her kan jeg se, at jeg har de 16, og jeg trykker på den, og de kommer op, og jeg trykker på trofæ 01, og den går så i gang med at spille, og jeg klikker igen ude i det grå område, og kommer tilbage til indholdsfortegnelsen, eller boghylden. Ja, det var så det. Men hvis du vil se lidt mere, så hæng på, så går vi lidt mere i detaljer. Hvis vi klikker op i øverste hjørne, kan man også få podcasten i stedet for at have dem på en række, så kan man få dem som en liste. Og det er jo lidt efter, hvordan man har lyst til det. Nu over i venstre side, så står alle de bøger, jeg har, og så den bog, der er valgt, kan man så se. Jeg går tilbage til gruppelisten, boghylden, og det er den, jeg normalt kigger på. Det er denne her. Nede i bunden af skærmen kan I nu se, at der er nogle forskellige mærker. Der kan man nogle fornuftige ting. I øjeblikket er jeg i mine podcast, og det er så dem, som man kunne se på hylden over. Men der er altså også mulighed for at kigge på nogle udvalgte og nogle populære, og man kan faktisk også søge. Og det vil vi lige vise et par eksempler på. Jeg vælger en af knapperne. Vælger mine stationer, og der kan vi så se, at det er så dem, som jeg har gang i. Og der er også en, der hedder On The Go. Så klikker jeg en anden. Jeg klikker i stjernen, og der får jeg så populære udvalgte udsendelser op. Så klikker jeg i listen, og der får jeg populære lyd- og videooptagelser op. Og her ses listen over dem. Og jeg kigger på den, der hedder 24 mor. Det er så Radio 24/7, der også har noget, og jeg klikker udenfor den, og så forsvinder den igen. Jeg kigger stadigvæk, om der var et eller andet, der kunne være sjovt at se. Men P1 Business. Og der kan så være en af udsendelserne, jeg har lyst til. Og det, jeg ligesom viser nu, det er, hvordan man kan bruge systemet, uden at tage dem ned på sin egen computer. Over i højre side er der videoer. Og vi kan se store nørd og lille nørd. Og vi prøver så at klikke på penge. Og nu vil vi ikke klikke på skyen, men vi vil bare klikke på den pågældende episode, og den starter så op. Og der er en fremragende video.
Læg mærke til, hvis man trykker med fingeren på midten af videofilmen, så kommer der nogle ting til rådighed, der kommer ind op i toppen, hvor man kan gå tilbage eller spole frem. Og nede i bunden kan man justere lyd. Jeg trykkede på OK, og så kom jeg så tilbage, og jeg vælger en anden episode. Og man kan se, at hjælpeknapperne er oppe i toppen. Jeg skød udsendelsen noget frem. Med de små runde pile spoler du henholdsvis 15 sekunder frem eller 15 tilbage. Og man kan pause den, og man trykker på OK, og så kommer man tilbage. Jeg trykker uden for feltet, og så tilbage igen, og et hurtigt resume. Lydbøger høres i podcast-appen. Lydbøger downloades for eksempel fra DR ned i din podcast-app. Lydbøger kan også streames for eksempel fra DR, så tages de ned og afspilles på din iPad, men gemmes ikke. Nu er du klar til at sikre dig en lydbog i julen, og måske er den hyggelig. God fornøjelse.